Når man kommer på AM-kurs, så synes jeg ikke, man behøver at være så forberedt igen. Man kommer, som man er, og så rører man hurtigt ind i dialog med de andre kursister og læreren, og har den der gode vidensdeling mellem hinanden. Vi gør det, at vi skriver i de her musespapirer her, ja, i forhold til det her kursusønske. Der skriver vi, hvilket, ja, kursus du ønsker dig, ja, og så har du enten selv mulighed for at gå ind og tilmelde dig, eller, ja, også så går vi ind og lægger det ind hos HR. Jeg har været på kølemiddelcertifikat, hvor vi lærer at opstarte og indregulere varmepumper. Udviklingen går rimelig stærkt med varmepumper. Førhen var det jo noget, der kun var få steder, men med offentlige tilskud til det, så er det alle, der har gamle oliefyr nu, der skal have varmepumper. Uden AM-kurser vil jeg ikke kunne komme i gang med alt det nye. Blandt varmepumper, det kræver virkelig meget af sikkerhed, sikkerhed, sikkerhed med alt det kølemiddel. Så det udvider ens kompetenceområde helt vildt.